I dag, sagde den nye pige til sin mor, i dag får jeg besøg af to drenge. Hendes mor rynkede brynene. Drenge, sagde hun. Er det nogle pæne drenge? Ja, sagde pigen. Meget pæne. Og dygtig i skolen? Spurgte hendes mor. Forfærdeligt dygtig, sagde pigen. Næsten dygtigere end lærerinden. I, sagde hendes mor. Jamen, så måske jeg alligevel vil blive hjemme og snakke lidt med de to dygtige drenge. Nej, nej, råbte pigen. Ej, det behøver du sandelig ikke, lille mor. Og så hjalp hun sin mor i frakken og gav hende indkøbstasken i hånden og skubbede hende ud af døren. Farvel, sagde hun. Køb nu rigtig meget dag, lille mor. Sagde hendes mor. Nu ikke noget med at koge karameller eller kaste med lagkager og den slags. Og ikke noget med at røre potteplanterne med rørmaskinen. Nej, nej, lille mor, sagde pigen. Og, sagde hendes mor og så streng ud. Ikke noget med at putte katten i vaskemaskinen. Nej, sagde pigen. Hun blev stående på trappen og vinkede. Men så snart hendes mor var forsvundet bag købmandens hjørne, satte hun to fingre i munden og piftede. Et øjeblik efter krøb Per og Bettemas frem fra en tom tønde, hvor de havde siddet gemt. Er hun væk? Spurgte Per. Ja, sagde pigen. Kom med ind. Drengene fulgte med hende ind i huset og tog deres huer og frakker af. Imens hentede pigen støvsugeren frem fra et skab. Den ligner vores, sagde Bettemas. Hvad kan den? Suge, sagde pigen og tændte støvsugeren. Den kan suge en masse ting. Hun satte støvsugeren hen til Pers vante. Plum, sagde støvsugeren og slugte vanten. Drengene stirrede på støvsugeren. Nøj, sagde Per og gemte i en fart den anden vante. Det er en god støvsuger. Kan den suge andre ting? Spurgte Bettemas. Åh, sagde pigen. Masser. Hun trak støvsugeren hen til et bord, hvor der stod en skål med småkager. Se, sagde hun og satte støvsugeren hen til småkagerne. Plunk, plunk, sagde det inde i støvsugeren. Og så var småkagerne væk. Øj, sagde Bettemas. Må jeg også prøve at suge noget? Pigen rakte Bettemas støvsugerens lange, og Bettemas så sig rundt i stuen. På skrivebordet stod der en flaske blik. Tror du også, den kan drikke? Spurgte han pigen. Sagtens, sagde hun. De skruede låget af blikflasken, og Bettemas satte støvsugeren til. Flop, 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 sagde støvsugeren. Og så var flasken tom. Ha, den er vist tørstig, sagde pigen. Jeg prøver at lave lidt kaffe til den. Og mens pigen gik rundt ud i køkkenet og lavede kaffe, prøvede drengene at suge forskellige ting. De sugede en lysedu og en avis, en buket blomster, en pibe og noget strikketøj. Og til sidst begyndte støvsugeren at hoste. Så, sagde pigen og kom ind fra køkkenet. Nu kan den ikke mere i dag. Men det gør heller ikke noget, for nu kommer mor. Da moren lidt efter kom ind i stuen, sad de tre børn rundt om bordet og drak kaffe. I, sagde hun. Er det de nye legekammerater? Har I puttet katten i vaskemaskinen? Ej, sagde pigen, det har vi ikke, lille mor. Har I lavet karameller? Spurgte hun og så lidt mistroisk ud. Og nej, sagde Bettemas. Vi har kun suget lidt. Suget, råbte pigens mor og blev stiv i ansigtet. Åh, nej, jeg synes nok, der var noget, jeg havde glemt. Og mens hun styrtede ud for at se til sin støvsuger, forsvandt Per og Bettemas. De nåede ikke engang at tømme deres kaffekopper.